Så tager vi en kort gennemgang af nervesystemet. Nervesystemet skal vi vide lidt om, fordi vi som massører påvirker muskler, væv, nerver. Vi kan både berolige og stimulere kroppen simpelthen med massage. Det første vi skal vide er, at nervesystemet bliver egentlig opdelt i, hvor det sidder, men også hvad det gør. Der hvor det sidder er jo centralnervesystemet består af for eksempel vores hjerne og vores rygmarv, og centralnervesystemet er beskyttet af kraniet og rygsøjlen. Men vi har også et andet, nervesystem. Det kalder vi så det perifære nervesystem, og det er jo så de her 12 par hjernenerver, som selvfølgelig lever ud fra hjernen til kroppen, til ansigtet, og vi har 31 spinalnerver, der så løber ud i armene, ned i benene og ud til organer med mere. Så der er, man deler op i, hvor nervesystemet sidder, men også hvad det gør. Og det gør, er, at det bliver så også delt op i to. Det bliver for eksempel delt op i noget, vi kalder somatisk. Det vil sige, at det er et bevidst nervesystem. Det er viljestyret. Det er os selv, der beslutter det. Og så bliver det opdelt i et autonomt, det vil sige et ikke-viljestyret, ikke-bevidst nervesystem. Og det har mange fordele. Lad os starte med det somatiske. Det somatiske har nogle sensoriske nerver, det vil sige nogle nerver, der løber ind med informationer. Skriver vi sensorisk her. Og der kommer noget med, det vil sige nogle sensitive baner. Men et er, at vi oplever nogle ting via nogle sensitive baner, nogle sensoriske baner. Der skal også være et output, og det vil sige nogle informationer ud efter, så vi reagerer på omgivelserne. Og i det her tilfælde, der hedder de motoriske nervebaner. De motoriske nervebaner har jo selvfølgelig noget at gøre med motorik. Lad os give et eksempel. Vi ser, der kommer en bil imod os. Vi står ude på vejen. Og vi vælger at gå ind på fortovet, og det skal vi jo bruge vores muskler til. Så vores input er det, vi ser. Vores output er de nerver, der går ned til vores tværstribede muskulatur og sørger for, at vi bevæger os væk fra vejen. Det var et eksempel på, de sensoriske og de somatiske. Der skulle selvfølgelig i øvrigt have stået somatisk her. Så er der den autonome opdeling. Der er også en sensorisk del, altså nogle sensitive nervebaner. For eksempel når vi smager en bøf, eller vi ser den bliver lavet, vi kan høre den, og de informationer vi får for smagen og for øjet og for det vi hører, løber selvfølgelig indad med besked om, at nu er den bøf ved at blive klar til at blive spist. Og så danner man blandt andet noget mundvand, for at sige det sådan. Og maven begynder at rumle, og vi gør os klar til at spise. Men det er fint nok, at vi spiser med vores tænder. Det er jo noget, vi selv vælger. Det er noget motorisk. Men når maden kommer længere ned, så er det jo ligesom autonomt, forstået på den måde, at så er det jo mavesækken, der ældrer maden, og det bestemmer vi jo ikke selv. Det er det autonome nervesystem, der gør det. Derfor deler man også det autonome nervesystem op i noget, der hedder det parasympatiske. Og noget sympatisk. Så man kan sige, at populært sagt, så er det parasympatiske, det parasympatiske nervesystem bliver brugt, når vi skal hvile, når vi skal fordøje. Ikke? Så er det parasympatiske nerver, der arbejder, når vi skal hvile og fordøje. Til gengæld så er det de sympatiske nerver, der arbejder, når vi skal reagere hurtigt, når vi skal væk fra vejen. Og i det hele taget skal bruge vores kræfter. Så der er sådan en yin-yang, fordeling af arbejdet. Nogle, det vil sige de parasympatiske, arbejder ved hvile, og de sympatiske arbejder ved arbejde, hvis man kan sige det sådan. Ved fysisk arbejde. Som kort fortalt, så skal man også lige vide noget om, hvordan sådan en nervecelle ser ud.
Vi plejer at tegne en stjerne, hvor de små, skal vi sige, hoveder, hedder dendritter. Det er dem, der, hvor beskederne løber indad, altså inputten. Det løber ind via dendritterne ind til det, vi kalder cellekroppen. Men det er jo ikke nok. Den beskeden skal sendes videre. Der er jo millioner af nerveceller. Så nu vandrer den ud af det, man kalder aksonet. Og herude for enden af aksonet, der sker det. Der sker en kemisk forbindelse imellem nervecelle og nervecelle, som vi kalder en synapse. Afhængig af, skal vi sige, kraften i synapsen, fortæller den beskeden. Det kunne for eksempel, hvis vi stikker os på en nål, så er, skal vi sige, synapsen jo kraftfuld, og beskeden går hurtigere og hårdere og fortæller, at nu skal vi fjerne den der finger. Det samme ville, hvis det havde været en kogeplade. Vi reagerer jo hurtigt, og det er fordi synapserne er kraftige. Chefen i det her er jo hjernen. Og hjernen, som sidder heroppe, hvis der er nogen, der er tvivl om det, så deler man hjernen op i fire dele. Man deler den op i en stor hjerne, og det er de der to halvkugler, to hemisfærer hedder det, som man ofte kan se, når man egentlig ser på en hjerne. Den indeholder ca. 30 milliarder hjerneceller, og som de fleste nok ved, så bruger vi rent faktisk ikke alle hjerneceller. Nu skal jeg ikke gøre mig et procent om, hvor meget man bruger, men der er plads til, at man taber nogen undervejs, og man gør det i øvrigt også i sit liv. Så er der lillehjernen, som står for vores bevægelser, vores indlærte bevægelser. Det vil sige, at når vi har lært at gå, så kommer det på lillehjerneniveau. Når vi har lært at cykle, kommer det på lillehjerneniveau. Når vi har lært at svømme, kommer det på lillehjerneniveau. Det skal forstås på den måde, at det er noget, vi har lært, og noget, vi skal gøre på automatik. Så når vi har taget en beslutning op i storhjernen om, at nu vil vi altså gå herfra og derover, jamen så er det bare lillehjernen, der tager over, og så går vi og bruger ikke mange ressourcer i hjernen på det. Men det gør man jo, når man skal tillære sig nogle nye ting. Så er det på allerhøjeste grad på storhjerneniveau, at man skal sætte det på plads, ikke? Og så giver den et besked til lillehjernen om, hvordan det skal gøres i fremtiden. Vi skal også vide, at hjernen består af en hjernebro, som jo bare er forbindelsen mellem hjernehalvdelene. Og så er det i øvrigt den forlængede rygmarv, som jo bare er den øverste del af rygmarven oppe i hjernen. Og her skal vi vide, at der sidder nogle centre, der sidder blandt andet vores kredsløbsregulerende center, vores åndedrætsregulerende center, og der sidder et brækcenter, et center, jo, som påvirker, altså vi kan kaste op, hvis vi har fået noget giftigt. Hvis vi lige vender tilbage til lillehjernen, for at man kan sige, at lillehjernen kan lave sit arbejde, så er det et er, at vi har lært det at cykle, eller gå, eller svømme. Et andet er, at den skal jo også have informationer undervejs, når vi gør det, så vi kan justere, så vi ikke falder, når vi går eller cykler. Og det gør det ud fra nogle forskellige informationer, blandt andet fra det balanceorgan, vi har i det indre øre. Der sidder et lille balanceorgan, der fortæller os egentlig, hvad der er op og hvad der er ned. Og det at få det slået i stykker, det giver altså ubehag. Og man vil få problemer med egentlig bare at gå almindeligt, hvis det bliver ødelagt. Så kommer der selvfølgelig nogle informationer også fra det, vi ser. Vi kan jo også godt se på et skib, når vi er på skibet, at nu begynder det at gynge, og så begynder man at justere. Men det kan vores muskler også mærke, også selvom hvis vi tager bind for øjnene og er på et skib, så vil musklerne jo også kunne fortælle os, om skibet bevæger sig lidt, og så kan vi også finjustere. Så altså det er tre informationer: balanceorganen, det man ser, og så vores muskelsans, der kan mærke, hvad sker der egentlig med det, vi står på. Eller hvis vi cykler op ad bakke, eller hvis vi cykler på grus eller ujævn vej, så kan vi hele tiden finjustere, og det er altså vores muskelsans, der regulerer det. Så skal vi, de sidste centre, man skal bruge her på det her pensum og det her niveau, det er, at nederst i rygmarven, der sidder de almindelige, ikke almindelige, men der sidder nogle almindelige
vigtige funktioner og centre. Der sidder blandt andet vores urin, vandladningscenter, vores afføringscenter, og der sidder mandens rejsningscenter og mandens sædudtømningscenter. Og mere skal vi egentlig ikke vide om det. Det man, hvis jeg lige må sige nogle ting her omkring det der nervesystem, så er det, at, at nervesystemet er jo vigtigt i samarbejde med hormonsystemet i forhold til, at når vi masserer, så har vi en evne til at kunne berolige patienter. Dels fordi vi udskiller nogle hormoner, blandt andet serotonin, som er, øger vores humør, ganske enkelt. Det er et humørhormon. Vi udskiller også endorfiner, enkephalin, som er kroppens eget morfinstoffer, det vil sige, at massage er med til at smertelindre. Det giver bedre humør, og det smertelindre. Og i det hele taget, så har massage en gavnlig effekt på både det at reparere væv, men altså også omkring smertetærskel og vores hormonelle balance. Så en god massage kan både stimulere kroppen, og den kan afslappe kroppen. Det kan øvrigt også øge vores søvndybde, fordi jo mere vi er bedre til at afslappe, jo bedre søvn får vi også. Det giver et meget bedre liv i det hele taget, hvis man får noget regelmæssig massage. Så ikke mere om nervesystemet i denne her omgang.